nedstødning, hvis det falder ned, ikke? Jeg kommer til at... Hvis jeg kommer til at sige nogle dumme ting, så er det altså på ryggen, ikke? I didn't say that. Jeg siger altså, hold op. Ja, lige præcis. Ja, det er rigtigt. Det er en. Hver gang du kommer ud til spejlet. Hej! Hvad fanden skal I gøre? Faktisk ikke. You decide. Det er body scrub nu. Oh god. Sådan. Okay. Jeg kan sgu da ikke tage noget seriøst. Oh god. Du kan godt høre, jeg begynder at lyde ligesom Pau. Hej da! Hej da! Okay. Nå, jeg kan da godt lyde som dig. Okay. That's not good. Jeg har 5 minutter. 5 minutter? Jeg har travlt. Nå. Ej, okay. 5 minutter er fandme længe. Så fint er egentlig, jeg har tævet. Ja. Mit hele grødhoved, det fylder bare hele kameraet lige nu. Lov til at købe stjerne. Nej, det er da også noget. Okay. Yes. Oops. So you're not getting a We cut the boobs. cutting. Oh, she's taking the shocks off. The shocks off. Hvis jaks. The shocks. Close. Close. Altså, forstår du ikke dansk? Nej. Og den der engelsk, du siger. Nå, ja. Close, forstår du ikke dansk? Det er så meget dansk. Så har Så er det kun 16, ikke? det ud over, at det er mig lige nu. Nej. Og jeg sagde lige før, at nu snakker vi. Så, nu stille, fordi nu er der mig. Pause. Snyder du bare? Hej. Nej, det ser faktisk forkert ud. Hej. Attitude. Den sagde knæk. Klik. Jeg har noget at grine af, ikke? Det er faktisk godt humør. Det... Ej, jeg skulle lige gøre. Jeg er så klog nogle gange. Kig lige ud, okay. Hej, kamera. And cutting here with the boob. Jeg har også med sårbar på. Ind i fører det derinde. Du skal bare knop. Ja, var du ved at kysse det kan? That's the dark side. I am on the dark side. Du må ikke noget. Kan du komme her der her? Rotter. Rotter og drager. Sådan. Det fucking tortilles snart. Der er? Okay. Du kan hund, høne, abe, ged. Skal det være pink? Det er noget, man lægger mærke til. Noget man lægger mærke til. Ned til at have nogle nærbilleder, når jeg der spiser. Ja, det